Der er aspartam i almindelige ikke lightsafte og i lightsafte. Og dem kan du se lige her. Og så er det vigtigt, at du undgår aspartam, fordi det er et kunstigt sødestof, som der gør folk syge. Der er en lang liste på forskningsområdet, at det skader rigtig meget. Så det bør du i hvert fald undgå. Det er ikke noget, der gavner dit helbred. Del gerne videoen og abonner gerne på kanalen for at følge mine ugentlige videoer. Læs mere ind på aspartam.dk, og vi ses i den næste video.